Hej og velkommen til anatomiundervisning. I dag skal det handle om muskellære, nærmere bestemt lovet og hoften. Læringsmålene for i dag er at forstå lovet og hoftens muskulære opbygning, at kende til loger for de muskler, der findes i lovet og hoften, udspring, insertion, innovation samt deres funktion. Kernepensummet finder I i jeres grundmateriale til anatomi, side 93-101. Vores agenda i dag bliver som følger. Først skal vi tale om lårets loger, helt generelt. Derefter vil vi komme ind på lårets forreste gruppe, lårets mediale gruppe, lårets bagerste gruppe, så hoftens lændemuskler, hoftens sædemuskler, og hoftens små udadrotatorer. Afslutningsvis tager vi en frivillig opgave. Lårets muskelloger ligger indesluttet i den her store, stærke hinde, vi har, der omslutter låret. Hinden kalder vi for fascia latae. Jeg kan lige markere den med grøn for jer her. Fra fascia latae så strækker der sig septa ind og forbinder sig med os femoris, fuldstændig analog til den opbygning vi har nede i crus, hvor vi jo også har fascia cruis, som sender septa ind og på den måde opdeler underbenet i adskilte compartments. Så har vi samme funktion heroppe i fascia latae, hvor der også strækker sig septa ind i dybden og på den måde opdeler låret i forskellige compartments. Fascia latae fortsætter i øvrigt efter knæet distalt som fascia cruis. Der er altså ikke nogen ophør imellem fascia latae og fascia cruis. Udover det, at det anatomisk fortsætter ned under knæet, hvor det så skifter navn. Her ses låret i et horisontalt snit. Centralt i snittet her ligger os femoris indlejret dybt inde i låret, inden under alle musklerne. Helt ude her, lige under huden, ligger fascia latae. Og fascia latae's funktion er at holde musklerne på plads inden omkring os femoris. Fascia latae har ligesom fascia cruis nede på underbenet, så nogle septa, altså de her skillevægge, som den sender ind i dybden fra fascia latae helt ud i periferien, og så sender den det ind i dybden ind til os femoris, og på den måde opdeles underbenet i sådan under compartments, altså sådan nogle rum inde i selve låret. De her to, jeg har tegnet på her, er septum intermuscularum laterale, og den vi har herover på medialsiden bliver septum intermuscular mediale. Grunden til, at det står i omvendt ordstilling herop, er fordi, at det er engelsk nomenklatur, jeg har på billedet. Tractus iliotibialis, som er den her fortykning, der ligger herude lateralt. Der er ligesom sådan en fortykning i fascia latae, hvis man kigger på lateralsiden, og den kalder vi for tractus iliotibialis. Den ligger placeret her. Den her fortykning her, jeg har tegnet her medialt. Så har vi foran de to septa, vores skillevægge her, der har vi den forreste gruppe i låret. Og den forreste gruppe er ligesom i underbenet, når der er noget, der ligger anteriort, så er det det, vi kalder for ekstensorne. Så den forreste gruppe, vi har her i låret, det bliver lårets ekstensorloge. Og det er selvfølgelig den, jeg har markeret med blå. Bagerst i låret her, hvor jeg har markeret med lyserød, der har vi lårets flexorloge. Bagerst i låret ligger lårets flexorloge. Og her medialt, der har vi vores adduktorloge.
adduktor med D. Det vil altså sige, det er dem, der samler. De her muskler, der ligger her, er i stand til at samle. Så lårets adduktorloge er den, der er markeret med grønt her, som ligger medialt. Her ses tractus iliotibialis set fra siden. Tractus iliotibialis var den her fortykkelse, der lå lateralt på den tegning, jeg lige viste jer før i horisontalsnit, og her ser vi den altså fra siden. Jeg kan lige markere den med grøn for jer her, så tractus iliotibialis den forløber altså oppe fra hoftekarmen, som vi kaldte for crista iliaca, og ned til condylus lateralis på os tibia. Så herop fra crista iliaca og herned til lateral kondylen på os tibia. Selve forstærkningen her er relativt vigtig, og det kan vi vende tilbage til i forhold til, hvad det kan give af problemer for patienterne, hvis nu eksempelvis denne her er for stram. Helt distalt i låret fortil, altså anterior, der finder vi det her hulrum her, der kaldes trigonum femorale. Trigonum femorale er den her lille trekant, jeg ligesom har sat på her, som ligger oppe ved lysken. Og i trigonum femorale, det er det mest proximale sted, at man kan palpere puls på vores underekstremitet. Her der vil I kunne mærke den røde blodåre, som der løber ved siden af den blå, som I kan se inde i trekanten, og det er arteria femoralis. Trigonum betyder i øvrigt trekant, og femorale er jo stadigvæk vores lår, så det er lårets trekant, eller trekanten på låret. Nederst i trekanten, der fortsætter kar og nerver ned i en kanal, som der kommer hernede. Og den her kanal, der kommer nede i bunden af trekanten, den kalder vi for canalis adductorius, fordi det er den kanal, der løber inde imellem adduktormusklerne. Funktionen af kanalen er blot, at vi kan føre kar og nerver videre ned til underbenet. Så lige en hurtig recap. Lårets trekant, altså trigonum femorale, ligger helt oppe, proximalt lige heroppe i lysken og danner den her trekantform her. Punktet her er interessant, fordi det er her, man mest proximalt kan mærke puls. Det vil være den kar, der ligger her, som er arteria femoralis. Næste punkt, der ville kunne mærkes puls, det ville være nede i knæhasen i den, der hedder arteria popliteea. Og det mest distale punkt, som vi vil mærke puls, er arteria dorsalis pedis oven på foden og arteria tibialis posterior bag medial malleol. I husker forhåbentlig, at både arteria dorsalis pedis og mediale malleol løber gennem tredje kulisse i deres respektive retinakler. For arteria dorsalis pedis vedkommende, der er det tredje kulisse i extensor retinaklet, hvorimod arteria tibialis posterior løber gennem tredje kulisse i flexor retinaklet. Og her ser vi så koteletsnittet endnu en gang af os femoris, og jeg markerer lige canalis abductorius for jer her, som var den her kanal, der løber ned gennem adduktormusklerne for at kunne bringe kar og nerver ned til underbenet. Det var altså helt oppe proximalt trigonum femorale, som så ender i den her kanal, der løber ned gennem låret og ender ned i underbenet. En anden væsentlig struktur, vi skal kende nede i underbenet, er det, der hedder pes ansorinus. Pes ansorinus betyder på dansk gåsefod, og grunden til, at man kalder det her punkt for gåsefod, det er fordi, at der åbenbart er nogen, der synes, at tilhæftningen lidt ligner en gåsefod. Hvis vi kigger herop på gåsen, jeg har taget et billede med en af slagsen, så kan I se, at den har ligesom sådan tre forløbende tær her, eller hvad man skal kalde dem. Og hvis vi så drejer den 90 grader, så vil den jo ligge sådan her. Hvis I kan se det for jer. Nu har jeg drejet den 90 grader. Og det svarer til den tegning, vi ser herovre.
Så kan I se, der har vi den første tå, den anden tå og den tredje tå. Og det er altså sådan, at hvad hedder det, at vores muskeltilhæftninger kommer til at sidde på den mediale kondyl af tibia. Og rækkefølgen i dem her, der er en huskeregel for det. Huskereglen er, say grace before tea. Say, der mener man musculus sartorius. Grace, der mener man musculus gracilis. Og before tea, så mener man musculus semitendinosus. Musklerne vender jeg tilbage til, men for lige at recappe pes anserinus. Pes anserinus er den her gåsefod. Det er jo det, det betyder. Gåsefoden skal vi lige dreje 90 grader, og den ligger placeret på medialsiden af tibias kondyl. Den ligger her. Og det den gør, det er, at det er en muskeltilhæftning her, som så deler sig i tre grene til tre muskler. Og huskereglen for rækkefølgen af muskler var, say grace before tea, altså sartorius, musculus sartorius, musculus gracilis og musculus semitendinosus. Her har jeg et ekstra billede, hvor vi kan orientere os herover. Det her er medialt, og det her er lateralt. Og I kan se strukturen, der er markeret med grøn her. Det er gåsefoden, altså pes anserinus, hvor der hæfter hele tre muskler. Det vil altså klinisk sige, at hvis der er en patient, der har ondt i gåsefoden, så kan det enten skyldes sartorius, musculus gracilis eller musculus semitendinosus, fordi de jo alle tre hæfter det samme sted. Og nu, hvor vi ligesom har fået overblik over de særlige strukturer, der findes i låret, så vil vi gå videre og starte med at kigge på lårets forreste gruppe. Den forreste gruppe var også det, vi kaldte for extensor lotion. Lårets extensor består af to muskler. Musculus sartorius og den firehovede lårstrækker, musculus quadriceps femoris. Musculus quadriceps femoris opdeles i fire underdele. Musculus rectus femoralis, musculus vastus medialis, musculus vastus lateralis og musculus vastus intermedius. I forhold til musculus sartorius er det meget vigtigt at bemærke, at musculus sartorius bøjer knæet, den strækker ikke knæet. Eller sagt på en anden måde, musculus sartorius laver fleksion i knæet, den laver ikke ekstension i knæet. Og her kan man godt komme lidt galt af sted, fordi musculus sartorius er jo en af lårets, den er tilhører lårets forreste gruppe og er derved en extensor. Men den laver ikke ekstension af knæet, selvom at den per definition, fordi den ligger foran på låret, er en extensor. Men den laver ikke ekstension af knæet. Den laver fleksion. Laver lige en hurtig recap. Musculus sartorius tilhører lårets forreste gruppe og er derved en extensor. Men musculus sartorius laver fleksion i knæet, ikke ekstension, selvom musculus sartorius er en extensor. Jeg håber, det blev klart. Musculus sartorius har sit udspring ved spina iliaca anterior superior, som jo er den forreste torntap, vi har her nede under crista iliaca. Insertionen af musculus sartorius sker allerforrest i pes anserinus. Pes anserinus, det var den her gåsefodsstruktur, vi havde på den mediale tibia kondyl. Vi har altså et udspring fra sias og en insertion forrest i pes anserinus. Musculus sartorius er styret af nervus femoralis L2-L4. Funktionen af musculus sartorius er lidt kompleks, da den jo virker over to led.
Hvis vi lige prøver at kigge på vores tegning her, så kan I se, at den virker både på vores articulatio coxae, og den virker her på vores articulatio genu. Så musculus sartorius, fordi den spænder over to led, så kan den også påvirke to led. Måden den påvirker vores hofteled på, det er, at den kan lave fleksion, den kan lave abduktion, og den kan lave udadrotation. I vores knæled laver den fleksion og indadrotation. Musculus sartorius er i øvrigt den muskel, vi bruger, når vi skal sidde i skrædderstilling. Deraf dens danske navn, skræddermusklen. Så er vi nået til lårets mediale gruppe. Det er den, I kan se, der er markeret med grøn på tegningen her. Det er også den, vi kalder for adductor lotion. Adductor lotion består af fem muskler. Musculus pectineus, musculus adductor longus, musculus adductor brevis, musculus adductor magnus og musculus gracilis. De er alle sammen markeret for jer med grøn her. Og I kan se her, gracilis er den fine, der ligger her, ligesom på engelsk gracious. Det er også noget, der er fint, ikke? Så musculus gracilis er den fine lille, der ligger herinde. Magnus er den store, der ligger her om bagved. Man kan ikke se den, fordi at adductor longus her ligger ind over. Det her, det er adductor brevis, den korte. Og herop ligger musculus pectineus. Er den næste muskel, vi skal tale om. Og hvor har musculus pectineus sit udspring? Det har den heroppe på os pubis. Og den har sin inserration hernede på linea pectinea, lige under trokantaminer på os femoris. Hvilken nerve styrer, musculus pectineus? Jamen det er musculus femoralis, eller sådan lidt nærmere bestemt, det er fordi nervus obturatorius er en gren fra nervus femoralis, men man må godt bare sige nervus femoralis. Funktionen af musculus pectineus er adduktion, altså at samle lårbenet ind mod midtlinjen. Udover det, så laver den udadrotation og en let fleksion, samtidig med at den virker bækkenstabiliserende. Musculus adductor longus udspringer fra os pubis og har sin inserration bag på os femoris i linea aspera. Innervationen af musculus adductor longus varetages af nervus obturatorius L2 til L4. Funktionen er adduktion og udadrotation. Musculus adductor brevis, det er altså den korte af vores adduktorer, som I kan se herover på tegningen, er det den, der er markeret med grøn her. Den er ikke lige så stor som de andre. Musculus adductor brevis udspringer, ligesom dens kollegaer, også heroppe fra os pubis og har sin inserration på linea asperas mest proximale del, altså heroppe. Innovationen er nervus obturatorius, og funktionen er adduktion og udadrotation. Her ses den største af adduktorerne, musculus adductor magnus. Musculus adductor magnus udspringer fra os pubis, ligesom dens kollegaer. Og den insererer sig på os femoris, på den lange linje, der løber om bagved her, kaldet linea aspera. Udover det, så lægger vi mærke til, at den ligesom har sådan et hul hernede. Så den har altså to tilhæftningspunkter. Det mest distale punkt hernede, det bliver den mediale femurkondyl.
som den sætter sig på hernede. Så den hæfter sig altså på linea aspera og på den mediale femurkondyl. Hullet midt i adductor magnus er selvfølgelig beregnet til, at kar og nerver kan komme om på bagsiden af benet. Og hullet her er faktisk enden på den kanal, som vi talte om tidligere, altså canalis adductorius. Det var den kanal, der fortsatte fra lårets trekant, altså fra trigeminum femorale. Så på den måde kan vi få vores kar og nerver om på bagsiden af lårbenet. Funktionen af musculus adductor magnus er adduktion og udadrotation. Den sidste af adduktorne er musculus gracilis. Musculus gracilis udspringer også fra os pubis og har sin inserration helt hernede på den mediale tibiakondyl. Det vil altså sige, at nu har vi igen at gøre med en muskel, der kører over en, to led, altså både hofteleddet og knæleddet, og derfor har vi flere funktioner. Innervationen varetages ligesom de andre adduktorer af nervus obturatorius. Funktionen på knæleddet er flektion og indadrotation. Knæleddet det er hernede jo. Og funktionen på hofteleddet er flektion og adduktion. Lårets bagerste gruppe eller flekserne, lårets flexorloge. Flexorlogen består af tre muskler, nemlig musculus biceps femoris, musculus semitendinosus og musculus semimembranosus. Jeg har markeret dem med grøn for jer på tegningen her, hvor I ser musculus semitendinosus, musculus biceps femoris og musculus semimembranosus. Musculus biceps femoris har sit udspring to steder. Den hedder jo biceps, og det betyder, at den har to hoveder. Det lange hoved, altså caput longum, udspringer her fra tuber ischiaticum på os coxae, eller den del af os coxae, der normalt hedder os ischium. Det er den der knude, man har, når det er, man siger, at folk er spidsnumset, som man kan mærke nede i bunden her. Herfra udspringer den. Den udspringer også fra bagsiden af os femoris, herinde langs linea aspera. Og den har sin inserration helt hernede i caput fibulae. Musculus biceps femoris innerveres af nervus ischiaticus. Funktionen af musculus biceps femoris er dobbelt, da den spænder både over hofteled og over knæleddet. I hoften varetager den ekstension. I knæet laver den flektion, udadrotation, og sidst men ikke mindst, så virker den også bækkenstabiliserende. Musculus semitendinosus udspringer også fra tuber ischiaticum. Den insererer sig på medial siden her af os tibia, bagerst i pes ansorinus. Innovationsmæssigt er den styret af nervus tibialis. Grunden til, at jeg har skrevet parentes ischiaticus, det skyldes, at nervus tibialis er en gren, der afgår fra nervus ischiaticus. Igen har vi med en muskel at gøre, der spænder over to led, nemlig knæleddet og hofteleddet, og derfor skal vi have to funktioner. Først påvirker den hoften og kan lave ekstension og adduktion. Dernæst påvirker den knæleddet, hvor den kan lave indadrotation og flektion. Musculus semitendinosus virker tillige bækkenstabiliserende.
Musculus semimembranosus udspringer fra tuber ischiaticum og insererer sig på den mediale tibiakondyl, condylus medialis tibiae. Innervationen af musklen styres af nervus tibialis. Funktionen er ekstension og adduktion af articulatio coxae samt fleksion og indadrotation af articulatio genu. Sidst men ikke mindst virker semimembranosus også bækkenstabiliserende. Hoftens lændemuskler. Hoftens lændemuskler består af musculus iliopsoas, som underopdeles i musculus soas minor, som er den lille mørbra, der ligger her, og musculus soas major, som er den store mørbra, og musculus iliacus, som er det her lille flade, skal man sige, vifteformede muskelparti, der ligger her på indersiden af hofteskålen. Og det er altså ikke for at være popsmart, at jeg kaldte musculus soas major for mørbraen. Det er det samme som mørbraen, bare hos et menneske naturligvis. Så næste gang, at I skal servere mørbra for venner og bekendte, så kan I jo fortælle dem, at I skal have soas major til aftensmad, ikke? Musculus iliopsoas var jo en sammensat muskel, og derfor er der også lidt forskellige udspring af dem. Hvis vi kigger på psoas-delen, så udspringer den øverst her fra T12, som jo er vores 12. thorakalhvivl. Efter thorakalhvivlerne, der har vi vores lumbalhvivler, så det vil sige, at det her bliver L1, L2, L3 og L4. I nogle bøger vil det også, hvad hedder det, nævnes, at den vil have sit udspring fra L5, som er den hvivl, vi har her. Men det, hvad hedder det, springer vi over. Men hvis I læser, at den også udspringer fra L5, så er der altså nogle lærebøger, hvor det står, at det gør sig gældende. Den anden del af musklen udspringer fra indersiden af vores hofte, altså fra fossa iliaca. Insertionen sker også to steder. Vi har en insertion hernede på den lille knogleknude, som hedder trokanter minor. Vi har ligeledes en insertion, som der er lidt svært at se her, men den vil ligge heromme bagved på det punkt, der hedder eminentia iliopubica. Innervationen af musculus iliopsoas varetages af plexus lumbalis eller nervus femoralis. Det er sådan, at nervus femoralis udspringer fra plexus lumbalis. Hvad er funktionen så af musculus iliopsoas? I kan forestille jer, at denne her muskel her, den forkorter sig i den retning og i den retning. Så vil det gøre to ting. Den her, den påvirker jo også over to led. Vi har vores hofteled her, og så har vi jo faktisk vores ryg her, hvor der er masser af hvivler. Så den kan gøre to ting. Den kan lave fleksion af os coxae, altså fleksion nede i vores hofteled. Og samtidig så kan den faktisk bøje vores ryg. Den kan lave fleksion af columna lumbalis. Hoftens sidemuskler. Hoftens sidemuskler består af fire følgende muskler. Musculus tensor fasciae latae, musculus gluteus maximus, musculus gluteus medius og musculus gluteus minimus. Lad os først se på den største af vores sidemuskler, nemlig musculus gluteus maximus. Musculus gluteus maximus er den største af vores sidemuskler, og det er egentlig den, der er med til sådan at forme jeres bagdel. Så musculus gluteus maximus er den muskel, man måske gerne vil træne, hvis man ikke vil have en hængerøv. Udspringet af musculus gluteus maximus
over et ret relativt stort område. Der vil både være en del af den, der udspringer fra os sacrum, der vil være en del af den, der udspringer fra os coccygis, og så vil der være en del, der udspringer fra ligamentum sacrotuberale. Men hvis man blot tænker, at den udspringer her fra coccygis og fra os sacrum, og måske den øverste del af Crista iliaca her, så er man i hvert fald meget, meget, meget flot kørende. Insertionen sker via tractus iliotibialis samt tuberosa testaceus femoris. Og hvad var det nu, at tractus iliotibialis var? Jo, det var jo den her forstærkning, man havde hele vejen ned her på lateralsiden af lårbenet. Hvilken nerve styrer musculus luteus maximus? Musculus luteus maximus styres af den nerve, der hedder nervus luteus inferior, og den kommer ud fra L5 til S2. Funktionen af musculus luteus maximus er, ekstension af articulatio coxae, det er ud af rotation og det er abduktion. Den er altså rigtig god til at ekstendere vores hofte. Det er også derfor, at cykelryttere, de ligesom ligger ned, når det er de, når de cykler. De ligesom flekterer deres, rygge helt ind over cyklen. Det er selvfølgelig for vindmodstand, men det er også fordi, at så kan de aktivere musculus luteus maximus. Hvis de sad op og cyklede med sådan en helt ret rygstilling. Ja, nu giver jeg det lige et forsøg her. Her. Det er en cykel her. I hvert fald et forsøg på en. Og nu sidder vores testperson, han sidder her og holder fast. Så når han cykler her, så vil hans ben vende sådan her. Så kan han ikke aktivere musculus luteus maximus, fordi det er jo den, vi bruger til at, at få ekstenderet vores coxae. For at vi ligesom kan få rigtig god trækkraft på musklen, så tegner vi lige en cykel mere hernede. Og på denne her cykel her, der vil vores cykelrytter, i stedet for at ligesom sidde oprejst, som han gør i situation 1 her, ligger han jo nærmest ned her, hvis I kan se det for jer, og holder fast. Og det gør han, fordi så bliver hans ben bøjet her, og så kan han på den måde her, nu kan I se her, nu laver jeg lige lyn, så kommer der virkelig trækkraft på hans gluteus maximus her om bagved. Den trækkraft, den har vi ikke, når vi sidder op. Musculus gluteus medius. Musculus gluteus medius er den mellemstørste af de tre gluteal muskler. Og I kan se på billedet, at nu har vi skrællet gluteus maximus af, som jo ville have ligget ud over. Og nu kan vi se ind på musculus luteus medius. Musculus luteus medius, den udspringer fra, linea glutea anterior til posterior. Den laver ligesom sådan et vifteforløb her, hvis I kan se det for jer. Fiberne, de drejer ligesom sådan en vifte her, hvor de alle sammen ender nede på den store knogle, den ude nede på os femoris, som vi kalder for trokanter major. Selve innovationen af musculus luteus medius, den styres af nervus luteus superior. Bemærk, nu er det superior. Musculus luteus maximus var nervus luteus inferior. Men luteus medius, det er nervus luteus superior, som udspringer fra L4 til S1. Funktionen af luteus medius er, at den kan abducere hoften, den kan lave bækkenstabilisering, og så kommer der noget, hvor man skal holde tungen lige i munden, fordi den forreste del af musklen kan lave fleksion og indadrotation, hvorimod den bagerste del af musklen kan lave ekstension og udadrotation. Og så kan man jo godt tænke, hvordan i alverden kan det lade sig gøre, at en muskel kan lave sådan nogle modsatrettede bevægelser. Men det skyldes, at de har det her skrå træk, som jeg prøvede at tegne til jer her, eller viftetræk, hvad man skal kalde det. Som I kan se her, nogle af fiberne her, de vender jo denne her vej. Hvor at resten af fiberne, de har et forløb fuldstændig ikke parallelt
med dem. Så det er altså derfor, at de bagerste, I kan godt se de røde og de gule pile, de vender helt forskelligt. Den røde pil vender sådan her, og den gule pil vender sådan her. Nu overdriver jeg det lidt. Så hvis det nu er, at den røde pil trak sig sammen, sådan der, og sådan der, så vil det lave en anden bevægelse af benet, end hvis den gule trak sig sammen, selvom det er samme muskel. En rigtig god idé kan være inde på skolen, hvis I kigger på bækkenet på vores skeletmand derinde, så kan I se, hvor stort et spænd hoften egentlig er over, og derfor så giver det mening, at den forreste del laver fleksion og indadrotation, hvorimod den bagerste del laver ekstension og udadrotation. Musculus gluteus minimus er den mindste af de tre glutalmuskler. Musculus gluteus minimus udspringer fra os ilium, som I kan se på billedet heroppe. Nu skal lige have en anden farve end gul, lige vi kan se nerven, der er tegnet her. Den har sin insertion sammen med gluteus, medius, her på trokanter major, altså den store knogleknude på os femoris. Innovationen er den samme som gluteus medius. Det er nemlig nervus gluteus superior. Funktionen er abduktion af hoften, stabiliserer bækkenet, og igen har vi en anterior del og en posterior del. Og systemet er fuldstændig det samme som dens storebror medius. I kan se fiberne her går i denne her retning. Prøver jeg at tegne dem. Så det vil altså sige, at der vil være forskel på, hvad den forreste og den bagerste fiberstrøjretning gør. Jeg håber, I kan fornemme det på min tegning her. Ellers så skriver I bare til mig og spørger, hvis jeg skal uddybe det en ekstra gang. Men det er altså fordi, at fiberne de strækker sig forskelligt, og hoften er jo ligesom sådan en bueform. Så derfor så har det forskellige funktioner. Den anterior del laver igen fleksion og indadrotation, hvorimod den posterior del laver ekstension og udadrotation. Den sidste af musklerne er TFL, og man må naturligvis ikke sige TFL. Man skal sige musculus tensor fasci lati. Musculus tensor fasci lati har sit udspring i spina iliaca anterior superior og forløber via tractus iliotibialis hele vejen ned her til den laterale tibia kondyl. Og det er altså via tractus iliotibialis, den her forstærkning, der var ude i i fascia lati på lårbenet. Den er styret af nervus gluteus superior. Og hvad er funktionen så af musculus tensor fasci lati? Hvis man prøver at kigge på navnet, tensor, det er jo noget med at stramme. Fascia lati. Fascia lati, det var jo det, som hende rundt om hele underbenet hed. Den hed fascia lati. Det var den, der fortsatte distalt som fascia cruis, altså når vi kom ned under knæet. Så nu kan I se her, nu har jeg lavet vores fascia lati her med lilla. Og det der så sker, det er, at musculus tensor fascia lati, det er den, der kan stramme fascia lati. Og det gør den jo ved, at musklen den kan forkorte sig i denne her retning. Så når denne her forkorter sig, så hiver den op. Den hiver op her. Og så på den måde kan den stramme vores fascia op. Udover at den kan stramme fascien op, så har den også en funktion, hvor den hjælper hofteleddet med abduktion, fleksion og indadrotation. Men som I kan se her, er den kødedel jo ikke vanvittigt stor. Og hovedfunktionen af musculus tensor fasci lati er at stramme fascia lati op. Hoftens små udadrotatorer består af seks muskler, nemlig musculus piriformis, musculus geminus superior, musculus geminus inferior, musculus obturatorius internus og musculus obturatorius externus, samt musculus quadratus femoris. Lad os se på musklerne. Den første muskel, vi skal kigge på, er musculus piriformis.
Muscus piriformis har sit udspring fra vores korsben, altså fra os sacrum, og insererer sig på spidsen af trokanter major, altså på apex af trokanter major. Funktionen er udadrotation, og innervationen er plexus sacralis. Musculus genius superior er den øverste af de to tvillinge muskler. Det er den, der ligger her, som der er markeret med grøn. Dens anden tvilling er den, der ligger her lige nedenunder, og den tager vi om et øjeblik. Men musculus genius superior har sit udspring fra spina ischiatica. Spina ischiatica er den her torn, som bækkenet har, som ligesom sådan peger ind i bækkenet, hvis I kan se det for jer her. Hvis I kigger på skeletmanden, så vil I tydeligt kunne finde den. Insertionen sker i fossa trochanteria, og den er styret af plexus sacralis. Igen er funktionen udadrotation, da genius superior jo er en af hoftens små udadrotatorer. Musculus genius inferior var den anden af tvillingemusklerne. Genius betyder i øvrigt tvilling. Tvilling. Den udspringer fra tuber ischiaticum, helt op øverst, mest superiort her på tuber ischiaticum, og insererer sig også i fossa trochanteria. Innervationen er ligeledes plexus sacralis, og igen, da det er en af hoftens små udadrotatorer, er funktionen udadrotation. Musculus obturatorius internus udspringer fra den mediale flade af membrana obturatoria. Det er den membran, der vil sidde herinde i det hul, man har i hoften. Insertionen er fossa trochanteria igen. Innervationen er plexus sacralis, og da musculus obturatorius internus er en del af hoftens små udadrotatorer, laver den naturligvis også udadrotation. Som I sikkert kan fornemme her, så er vi nået til, det var den her pyramide, jeg snakkede om, hvor meget skal vi kunne, og hvor skal vi kunne det? Der havde vi jo den her mand her. Sådan der. Og så jo længere ned vi kom, her var hans fod, der skulle vi vide det hele om fødderne, og jo højere op vi kom, der skulle vi vide mindre, mindre, mindre. Så jeg håber, I ligesom kan forstå, at, eller se, at når vi nu er heroppe omkring hoften, så er vi altså på et noget mere overfladisk niveau, end vi er nede i fødderne. Musculus obturatorius externus udspringer fra den laterale flade af membrana obturatoria, som I ser her, og insererer sig ligeledes i fossa, hvad hedder det, trochanteria. Denne her er styret af nervus obturatorius, da den jo ligger på, hvad hedder det, på ydersiden, så det er ikke den samme nerve som dens kollegaer. Her, der er det nervus obturatorius. Dog er funktionen det samme. Det er jo en af hoftens små udadrotatorer, så funktionen er udadrotation. Musculus quadratus femoris er den firkantede udadrotator. I kan måske lige sådan fornemme, at den er firkantet, hvis I kigger på den her. Hvor udspringer den fra? Jamen, musculus quadratus femoris udspringer fra tuber ischiaticum, og den insererer sig i crista intertrochanteria, altså i den der linje, vi havde mellem trochanter major og trochanter minor. Den er også styret af plexus sacralis, og i og med, at det er en udadrotator, så er funktionen udadrotation. Afslutningsvis skal vi se, hvad dagens opgave indebærer. Her ser I et eksempel på dagens opgave, som var en recap fordelt over 11 emner, hvor jeg bad jeres tidligere kollegaer om at lave en videopræsentation på 1-3 minutter af følgende emner.
Ideen med de her video recaps er, at i stedet for at man skal bruge lang tid på at læse en helt masse pensum, så kan vi ligesom koge den allertykkeste lækre fond på de her emner, så vi har kun det aller mest vigtige med, og på kort tid. Det er jo væsentligt hurtigt at se et par videoer af 1-3 minutters varighed, frem for at se de her timelange videoer. En vigtig detalje, hvis man nu vælger at lave en video, det er at husk nu at holde telefonen i horisontal view i stedet for det vertikale view. Ellers så bliver det ikke fuld skærm, når videoen bliver delt med jeres venner på Facebook. Så endelig husk at holde telefonen rigtigt. Tak for jeres opmærksomhed, og vi ses i næste video.